Hvor ligger mulighederne for danske iværksættere i forhold til sociale medier og marketing? Det er et af de spørgsmål, jeg har fået tilsendt her fra en journalist, der sidder og skriver på en artikel til iværksætterne. Ved du, hvad jeg tænkte? Ved du, hvad jeg tænkte? Ved du, hvad jeg tænkte? Jeg tænkte, jeg vil tage dem på video, så kan du få gavn af min talestrøm, og så kan du glæde dig til, at artiklen udkommer i magasinet Iværksætteren. Alle er glade. Hvor ligger mulighederne for de danske iværksættere? Jo, den synes jeg er ganske kort. Det er jo ikke kun de danske iværksættere, der kan nyde gavn af det her, men social media er jo som sådan den aller bedste platform at fortælle sin historie på, bid for bid, kostfrit. Iværksættere, ikke så mange penge, lidt mere tid, har en stor og god og passioneret historie omkring produktudvikling og tilblivelse af forretning. Hvor kan vi lave noget markedsføring annonceagtigt, hvor vi bid for bid kan fortælle det? Ikke rigtig i busreklamerne, ikke rigtig på tv, ikke rigtig på radio, ikke rigtig i magasiner, ikke rigtig på print, men det kan vi på social media. Der ligger de gaver, som iværksættere har med social medias ankomst. Og det synes jeg, man som iværksætter skulle tage at vende om til, lad mig komme i gang med at fortælle historien. Hvorfor? Fordi historien forplanter sig i brugerne, der lytter med, søs bevidsthed, og dermed giver en relation til produktet, der kommer. Når det kommer, så er man mere købsmoden til at få det tilbud, som man har fulgt på rejsen. Eksempel, Tim Vladimir vinder en konkurrence i fjernsynet, beslutter sig for at åbne en restaurant, fortæller hele rejsen fra lokale lignede lort til der er en restaurant. Det er lidt nemmere for ham at invitere folk ind, i stedet for eller holde op imod at tie helt stille, vente til åbningsdag, for konkurrenterne må ikke vide det, og så klippe en snor og kalde på pressen og sige, nu har jeg en restaurant. Så skal folk jo ligesom mentalt på en lidt længere rejse til at få den idé, holde op imod at gå og glæde sig til, at Tim Vladimir åbner en restaurant, så man kan komme derned i månedsvis, gå og glæde sig, og så stikke derned, når den åbner. Vil du anbefale iværksætter at håndtere indsatsen til stedværelsen på sociale medier selv, eller lade det en ekstern udliciteret opgave? Det har ikke så meget ved iværksætter at gøre, det her svar her, og det bliver også ganske kort. Det synes jeg bliver nødt til at være en kombination. Det bliver nødt til at være en kombination, for hvis man gør det selv, så er det ikke spidse. Hvis man udliciterer det, så er det sandsynligvis for dyrt. Så derfor in-house storytelling, hvad er det, vi har i gang i? Ud af huset for at få fat i de rigtige tekstforfattere, lave den rigtige landing page, ned mod det rigtige budskab, ned mod den rigtige tilmelding, ned mod kom og køb. Det har jeg måtte erkende fra en rejse igennem rådgivning og sociale medier i 2010, 11, 12 og hen i 13, at om det social media var meget hyggeligt, og så kunne man ellers skubbe folk mod kasseapparatet. Men i takt med, at virksomheden Bigum & Co., som du ser her bag mig her, er blevet professionaliseret, så er jeg blevet super ydmyg over for, hvordan dygtige mennesker kan snekkerere kommunikation i en kampagne ned mod det, man vil have folk til, og bare tænker, okay, giv mig opgaven. Nu skal der følge budget med, hvis jeg skal have den, for jeg er en pisse dyr dreng. Men det bliver nødt til at være professionelle folk, der sørger for, at tingene sker rent marketingmæssigt, mens storytellingmæssigt nok bliver kørt rimelig dårligt eksternt, fordi man ikke kan mærke den og skal fortælle en historie, man ikke lever i. Der skal iværksætteren brænde igennem. Et godt smøremiddel er nemlig passion. Tag den og løb. Hvordan skelner man mellem sin egen virksomhed, sin egen virksomhedsprofil på Facebook, når man som iværksætter ofte arbejder alene på sit projekt eller idé? Det bliver lidt mudret. Hvordan skiller man mellem privat og professionel? Det synes jeg ikke nødvendigvis, at man skal sætte sig for at gøre, faktisk. Jeg ser talrige eksempler på iværksættere, der bruger deres private univers og fortæller det her, jeg sagde indlændingsvis i den her video, den her rejse. Jeg ved ikke lige, hvorfor det blev Tim Vladimir her. Jeg henviser til ham en gang imellem ny og næ. Det er ikke et af mine hofcases, men jeg kan da lige ramme ham igen. Han kan jo på sit private univers fortælle, hvad der er, han er gang i og brænde igennem. Og du behøver sgu ikke at være en falleret komiker fra 90'erne, der var den fedt, for at kunne gøre det samme som Tim Vladimir. Det er ikke fordi, han er kendt, han kan gøre det. Du kan også gøre det. Fortæl din historie også til venner. At sige, nu sveder du, og nu er jeg nede og male, og nu åbner vi snart, og nu er den galt med det. For man er jo et eller andet sted bare sit eget medie, uanset om man har været i et andet medie som tv. Det er ikke fordi, man er tv-kendt, at man på social media har retten til at så være et medie der. Så det her med at skelne så professionelt vil være der, hvor man kører et marketingkampagne, man skal ind og have en Facebook-page, og man skal have noget annoncering på, man skal også have sporing på. Privat storytell. Der vil skelnen så være, vil jeg mene, men der er også et kryds, fordi man kan sagtens bruge det professionelle page til at lave de her storytellende ting undervejs. Så lidt af det hele, it's in the mix. Jeg synes ikke, man skal tænke i kasser.
Kan man i dag undlade at være til stede på sociale medier og ikke bruge tid og kræfter på online marketing? Ja, det kan man sagtens. Man skal bare komme hen til mig og fortælle, at man er virkelig, virkelig tør. Low involvement, folk gider ikke tale om det, og man kan ikke købe det online. Så er det jo klart, at man kan holde sig ude af apparaterne som den her og den her, jeg holder i hånden. Men lige så snart, at der er købsbeslutningen på skærmen, så synes jeg, at man skal prøve at få fat i kunderne på skærmen. Så det bliver, at ja, man skal vi ikke blive enige om, at man skal være forsikringssælger, der ikke må tale om individuelle cases, før det sådan giver mening at sige, vi er mest på telefoner, og vi har en hjemmeside, hvor der står, hvordan du kommer i kontakt, og så bruger vi direct mail ud til folks postkasser, som vi håber, de finder i den kæmpe store stak af alt muligt junk, der ligger der hele tiden. Det ofte stillede spørgsmål kommer så her fra journalisten. Hvor ligger værdien i at være til stede og bruge ressourcer på sociale medier? Den skal man selv finde. Det bliver ikke mig, der fortæller ved indgangen til internettet, at der er penge derinde at hente. Det bliver dig iværksætter, der løber derind og løber rundt i smadrekassen og vælter nogle ting som en anden elefant ned fra porcelænshylderne og siger, jeg tror nok noget af det smadret, men jeg greb også en enkel, og den gav vist penge. Godt, skulle vi så ikke lige gå over til den hylde og give den en ordentlig tur med rumpen, og så griber du nogle flere af dem, og så pyt med, der var noget, der smadrede. I det der spørgsmål bliver man nødt til at erkende, gå nu ind, find ud af, hvad det er, der virker, og tab noget på gulvet, lav nogle fejl og lav dem hurtigt. En god inspirationskilde af mine, Gary Vaynerchuk, har sagt, hvad er the return on investment på en basketball? Og så siger han, for mig ikke noget, for han er to lorte høj, og han kan ikke nå op til der, hvor spillet skal foregå. Men hvis du rækker den samme basketball til en anden spiller, en anden mand, der er basketballspiller og er virkelig dygtig til det, så er return on investment høj. Så du skal ikke gå rundt og række den der basketball til nogen og sige, hvad er værdien ved at bruge den her? Det kommer jo an på, hvem man putter den i hænderne på. Hvilke skills har man? Hvilke ting har man med ind? Hvad er det for en forretning, man har? Falder den i hak med social media? Er det high involvement? Er man et talent for storytelling? Er man en super tørkage, der skulle være blevet bibliotekar? We don't know, inden vi går i gang. Så derfor skal iværksætteren løbe ind og prøve noget og se, hvad der virker, og så prøve at samle til bunke de små gevinster, der er derinde. Og der tegner sig et billede af herover i det hjørne, der ligger værdien. Og den skal nok være der for rigtig mange virksomheder. Så når vi til det sidste. Hvordan kan man bedst frigøre ressourcer i en virksomhed til arbejde med sociale medier, så det ikke bliver en tidsrøver uden reel værdi for virksomheden eller iværksætterne? Det, der tænkes på her, er jo, at når der står Facebook åben, så får man ikke eksekveret. Men ved du hvad, kære iværksætter? Den er ganske kort. Hvis du ikke formår at lukke Facebook og lukke den der tidsrøver af et newsfeed, hvor du skal se på kattebilleder, cupcakes og børn, der skal til fastelavn, så er det ikke fortjent at blive en succesfuld iværksætter. For med en idé op i hovedet og en dag spildt på Facebook, så har du man har med idéer. Det handler om eksekveringen. Og det skal du tænke på, når du sidder og glor ned i de medier, der ikke bringer dig fremad i dit værksætteri. Du har intet uden eksekveringen. Det er eksekveringen, du skal være stolt af, når du går i seng. Ikke, at du har siddet og sagt det ene og det andet og trykket ven og siddet på LinkedIn og spildt andre menneskers tid ved at connecte med dem, selvom du ikke kender dem, for du har intet uden execution. Du bliver nødt til at få stablet nogle møder på benene, bliver nødt til at få lavet nogle forhandlinger, få bestilt og fulgt op og svaret din mailbox, så du har et produkt, der kan komme ud over rampen. Lad være at spilde tiden inde i Facebook. Please. Det var alt, hvad jeg havde her, indtil vi ses, så have det rigtig godt. Husk, artiklen udkommer i iværksætteren. Det bliver awesome.